Shinawa, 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 Shinawa,
venner. Ja, så er vi tilbage igen med det 10. afsnit af City Skylines på dansk. Det er jo et par uger siden, vi sidst har været på. Og det er jo på grund af, at der skulle bygges så meget. Og derfor har vi ikke rigtig haft mulighed for at vise jer de ting, der skulle komme på. Desuden så har vi jo sat et par stykker musik på den her gang. Og prøve så lidt andet vis, hvordan man så kan bygge, eller hvordan man så kan lave videoen på. Det første nummer, vi hørte, det var jo, eller et af de to numre fra Alexis Walker, var jo den ene, der var jo fra fra Frost. Det er jo også en rigtig skøn sang, og jeg håber i hvert fald, at I har nydt den. Og så hører også tusind tak for det, YouTube, til jer også. Den anden sang, som jeg også godt vil sige tak til YouTube til, det er jo også Alexis Walker med The Child Is Born. En rigtig super juleklassiker. Og det er jo også en af de ting, som også er rigtig gode. Og så selvfølgelig også et af de stykker musik, som er måske et af de populæreste stykker musik. Især når man hører alle de her sådan, forskellige genrer af, af dem, der spiller The Child Is Born. Men i hvert fald så rigtig hjertelig velkommen til alle sammen. Og dermed skal vi så lige en lille tur rundt her, hvor vi gerne vil vise jer lidt mere af de her sådan, ting, der er sket efterhånden. Og inden vi gør det, så skal vi jo lige have lidt lidt stads på læben her. Ja, det var jo lidt skægt det der. Men sådan skal det jo også være. Vi skal jo også huske på, at vi har jo vores tid. Og ja, vi håber i hvert fald, at vi kan lave en lille bitte time på det. Og ja, skal vi så ikke bare se at komme i gang? Men lad os lige sætte den på pause et kort øjeblik her. Og som I sikkert kan huske, så er der jo alle de her sådan, sorte firkanter. Det er jo de her, sådan, hvor der er forældede hus. Lad endelig være med at fjerne den, fordi der kommer jo en katedral af en eller anden slags, som vi ikke ved, hvad er. Men vi prøver i hvert fald at skaffe den, den her sådan, katedral. Og vi ved jo faktisk ikke, hvordan den kommer til at se ud. Vi ved selvfølgelig heller ikke, om det er klokken fra Notre Dame. Eller selve kirken fra Notre Dame. Vi ved det faktisk ikke. Man kan aldrig vide. Alle de her, synes, der har, ligesom I kan se her, headsets. Det er jo folk, der er syge. Og vi har stadig lidt bøvl med vandet. Det kan I jo så se på de her, synes, andre firkanter, der der har sådan noget ikke rent drikkevand. Det er lidt irriterende, men vi skal nok få bukken med det her på et lille tidspunkt. Ja, jeg må lige undskyld. Jeg klyder altså lige lidt af ryggen her. Men lad os sætte den gang igen. Så kan I se, at politiet her, den med det røde og blå blink her, den fiser jo ud af, på grund af, at der er åbenbart et eller andet galt, et eller andet sted, selvfølgelig.
Vi har udvidet vores, hvad det hedder, genbrugspark her, til nogle flere nogen, så vi har en pokkers masse, hvad det hedder, genbrugsstationer. Og det går sådan okay. Vi prøver sådan hele tiden at finde ud af, hvordan skal vi bygge, hvordan skal det se ud og alt sådan noget her. Indimellem så er der jo også huse, og vi skal jo lige selvfølgelig huske på at lave den lille fiddelige hus her, som vi altid, eller som vi næsten altid glemmer. Sådan der. Og de her sådan genbrugsstationer, det er jo, hvad det hedder, et af de rigtig gode ting. lad os smutte lidt ned til Graham Island her. Der kan I så se forskellen, hvordan det er at få lavet de her sådan, alle de her sådan ting. Der mangler så godt nok lige en busrute eller to, men det skal nok komme efterhånden. Vi skal bare lige have fundet ud af, hvordan hvordan vi skal lave busruten selvfølgelig. En anden lille ting, som vi måske også kan hjælpe lidt på, måske, det er jo vores, hvad det hedder, vores vandreservoir efterhånden, som vi har fået så langt ned som muligt. Vi har jo sat 3 pumper på. Det går nok lang tid siden, men jeg har ikke rigtig set det sådan. Men ellers så har vi jo så sat de her sådan 3 pumper på jo, som pumper ren vand faktisk. Og det er derfor, vi ikke rigtig forstår, hvorfor hvorfor vandet skulle lukke så meget. Vi har faktisk ingen anelse om det. Men nok om det. Det skal vi nok få bukt med på et eller andet mystisk tidspunkt, når vi rigtig bygger det igennem. Lad os prøve at tage et lille andet sted her også. Det er jo så Sunset City. Og Sunset City Syd. Og de er jo forbundet med hinanden. Både med tog og... Ja, der kommer selvfølgelig også bus. Eller flere busser, faktisk. En lille ting, der er blevet lavet som et lille minus ved de her sådan, amerikanske skolebusser. Det er jo farven. Og ja, den er stadig gul, når man ser den, når man laver den om til blå linje. Og det er så lidt ærgerligt. Og det kommer vi op til lige om et øjeblik. Skål ud. Men vi skulle lige have noget at drikke her. Fordi man bliver lidt tørstig i halsen og snakker så meget. Men sådan skal det jo være. Men ellers så lad os fortsætte lidt længere. Der er stadig ikke kommet så mange bygninger endnu. I hvert fald lige her i hvert fald. Men der skal nok komme bygninger efterhånden. Det går stille og roligt. Desuden er vi så på vej ned med mennesker. Det er lidt ærgerligt. Og vi ved måske hvorfor. Men det skal nok komme op igen sådan lynhurtigt. Det kunne måske være, at vi skulle lave borderne gratis, sådan, så der kan komme flere mennesker ind. Men lad os nu se. Men her der har vi så Power Lightning City, jo, som vi sikkert kan huske fra et af de tidligere videoer, som vi jo lavede. Og det går jo også rigtig fint efterhånden. Der lader vi lige så lige mærke til. Og gør den kun som en halv.
Okay, det var meget underligt, det der. Der var lige en halv sporvogn her. Eller sporvogn her, helt et halvt tog. Der er et eller andet galt. Den har måske mistet sin vogn. Et eller andet mystisk, mærkeligt sted. Nå, pyt med det. Det må den jo selv finde ud af. Ja, så er der jo ikke blevet lavet så meget her ellers på selve Power Lightning, sige det her. Et andet sted, vi har lavet rimelig meget af. Der er der sørme kø her. Det kunne være, at vi skulle måske fjerne det der helt. Prøv at sætte lige tiden på pause her. Så gør vi så altså lige sådan her, sådan så folk de kan begynde at tiske derudad igen. Og det tror jeg faktisk, det hjælper lidt det der. Som I sikkert kan se her, så kører folk jo lidt forkert og sådan noget der. Ja. Vi ved faktisk ikke, hvorfor den gør det der. Nå, pyt med det. Det skal nok gå. Nu skal vi lige tænke os om her, fordi... kan godt være, at vi lige skulle sætte en stopbom her, fordi ellers så kan de biler, der kommer ud fra en af de andre byer nede ved Highlander City her, jo ikke komme frem. Og nu kan I se, nu begynder der at komme rigtig mange mennesker igen her, så det skal nok gå efterhånden. Lad os smutte lidt videre her ned til et af de steder, som vi også har her. Det er jo så stadig Highlander Station, tror jeg faktisk, det er. Nej, den har vi så ikke kaldt noget nu, men det bliver en del af Highlander Station. Den bliver måske kaldt en anden station. Det har vi så ikke lige helt fundet ud af endnu. Men vi har jo alle de her drænende, rør her. Det kunne måske være det der er lidt problemet med alt det her sådan beskidte vand, som I kan se, alt det her sådan mørke beskidte vand her. Det eneste, der bare er ærgerligt ved det her, det er jo stadig, vi savner lidt af de her sådan 25 felter endnu. Men ikke om de snart kommer på et eller andet tidspunkt. Det håber vi da i hvert fald. Et andet lille ting, som vi er begyndt lidt på, det er jo vores godsbane. Og der er ikke rigtig sket noget helt endnu. Og det er lidt ærgerligt, synes jeg. Nu når vi har bygget vores godsbane efterhånden. Og den har vi så lavet sådan lidt sjovt her, synes vi selv, hvor den går sådan lidt rundt, og så fortsætter den jo så videre ud af den her ø, som vi ikke helt har kaldt noget endnu, men det kommer nok efterhånden. Der er lige noget der. Nej, der var ikke noget alligevel. Vi troede lige, der var ske en oversvømmelse, men det var der så ikke. Men i hvert fald med alt det her sådan vand og alt sådan noget her, så lad os tage lidt hen til noget af det lidt nyere, som vi også har bygget på. Vi har jo lavet det sådan, at vores Skytrains-linje er blevet mega lang nu. Det kan vi vise jer lige om et kort øjeblik. Sådan der.
Men lad os vise jer lidt af de her sådan skytrainslinjer. Vi har ikke sat nogen skytrain, altså det vil sige, vi har ikke sat nogen tog på endnu. Fordi vi er stadig i gang med at bygge noget af de her sådan store fabrikker og de der alt det der til de ting, der skal bygges og sådan noget. Vi har heller ikke bygget lavet sporvogne endnu. Det kommer også. Og så håber vi i hvert fald på, at der kommer lidt flere ting til Cities Skylines i hvert fald. Vi vil bare i hvert fald håbe, at der kommer rigtig mange ting efterhånden. Som I sikkert kan se, så har vi også lavet en hovedvej her. Ja, det vil sige faktisk en hovedmotorvej. Og der kører bilerne og ja, busser og hvad vi ellers kan finde på, der kører rundt her. Det kommer og går ind imellem. Og vi fortsætter jo stadig lige lidt længere herhen af. Bagefter så viser vi jer lige lidt, selve, eller noget af alt det, vi er rigtig meget i gang med lige nu. Vi er begyndt faktisk her i morges. Og det kommer vi hen til lige om et øjeblik. Men mens så kan I jo følge med på den her sådan lille Skytrain-vej med motorvej samtidig. Og så godsbanen på vores venstre side, som I kan se her. Og det har vi jo så lavet rimelig godt. Og der kommer også muligvis en godsbane til det nye sted. Den kommer måske til at bare lige ligge en lille stykke væk fra selve den nye ting, som vi er i gang med. Undskyld. Men det nye, vi er så i gang med, det er jo vores olieraffinaderi, kan vi vist godt kalde det. Godt nok er det ikke så meget lige nu, men vi er så småt på vej. Og der skal nok blive bygget en hel del til. Og det har vi så tænkt at lave i hele den her side af selve øen her. Skal lige huske rigtigt. Cheesnort City, tror jeg nok den bliver kaldt. Og som I sikkert kan se, så er alle olierne, bilerne på vej og alt sådan noget her. Og de forskellige ting, der kommer og går efterhånden. Som I sikkert måske har lagt lidt mærke til, det er jo lidt... Vi vil i hvert fald tro, det er sådan lidt nyere, hvis vi ikke tager meget fejl. Men det ligner nogle nye oliebiler. Der er måske ikke så mange oliebiler lige nu, men der kommer nok nogle flere efterhånden. Og det skal vi selvfølgelig nok få bukt med her på et eller andet tidspunkt. Når nu det er, vi kommer rigtig i gang med at lave vores olieraffinaderi færdig. Lad os tage hen til det næste sted, hvor vi er i gang med at bygge et af de næststørste, ja, rettere sagt, jo, vi kan godt kalde det næststørste, hvad kan vi kalde det? Arbejderkvarter. Som I sikkert kan se her, der er en masse lagerhuse. Både godsterminaler og altså, jamen det er stort set det hele. Og der var der et tog, der ikke havde noget på sig. Meget mærkeligt. Nå, pyt nu, hvad med det.
de kommer nok efterhånden. Så det skal vi ikke tage os så meget af. Og vi ved ikke hvorfor. Det kunne jo måske være, fordi der var et eller andet. Der måske mangler eller sådan noget. Nå, det må vi se på efterhånden, når det kommer sådan løbende hen ad vejen. Fordi vi har bygget så mange godsterminaler, så eller godshuse her, hvad vi så kan kalde godsfabrikker måske, så er det jo på grund af, at vi prøver at lave ligesom en rigtig godsbanegård, med masser af gods og alle de her sådan ting, hvad der end mangler og alt sådan noget her. Det kunne måske være, at vi skulle sætte den til robotting. Det ved vi ikke. Jeg tror heller ikke rigtigt, man kan sætte den til robotting, men det ser vi også ud af. Men lad os komme lidt længere hen, så har vi jo... hvad er det, vi har her? Det er jo så vores plastikfabrik. Vores plastikfabrik her. Og det er også et af de ting, som også skal høre med til det. Og vi ved ikke, hvorfor vi lige mangler en hel del mennesker, men der skal nok komme efterhånden. Og der bliver bygget en hel masse. Lige nu er der ikke blevet bygget så meget i selve det her sted, men i hvert fald så er der jo også vores bybusser, hvis vi lige kan finde en bybus. Et der landede mærkeligt sted. Jo, hernede. Den har vi så sat imellem to byer, kan vi godt kalde det. Både arbejdebyen og så hvad det hedder, Cheese Nut City. Og det er sådan en lyserød her. Og så har vi jo også lavet en blå bus, som er en ekstra bus. Og på grund af, at vi har lavet det, så er det jo fordi, det skal være ligesom en hurtig bus. Noget af det, vi så her, i virkeligheden skal det så lige siges, her i weekenden, det var jo, at linje 2A, den havde fået nye harmonika elbusser. Det er åbenbart, fordi byen, den skal åbenbart køre på ren el, eller sådan et eller andet. Men sådan er det jo. Nå, men lad os komme tilbage til det her sådan smid og hvad det hedder, lige at fortælle færdigt om nogle af de steder, som vi er rimelig meget i gang med. Men de her bybusser, de kører jo sådan lidt rundt forskellige steder. Den lyserøde bus, den kører jo så og til motorvejen her, og det gør den blå bus også, men den kører så via den modsatte vej ned mod skolen og alt det der. Men det skal vi nok få brugt med at lave flere busser efterhånden, så I kan se de forskellige ting og sådan noget. Et andet sted, der er lige her, det er jo vores store olie hvad det hedder, fabrikker her. Det kunne måske være, at man skulle lige lave nogle hvad de hedder, de her sådan nogle hvad de hedder, sådan noget. Sådan nogle, der ordner sådan, så vandet ikke bliver så beskidt. Det må vi så have lavet på en eller anden mystisk måde.
Nu var det ikke så længe, før vi lige bliver færdige med den 10. del af vores Cities Skylines på dansk. Og vi er faktisk også rigtig glade for, at vi laver det på dansk, og ikke så meget på engelsk. Det kunne godt, vi skulle også lave det snart lidt på engelsk. Men det bliver løbet af det nye år her, håber vi meget på. Og så til den tid, så må I jo selvfølgelig bare vente lidt med tålmodighed. Men selvfølgelig er der så også andre, der ikke rigtig kan vente efterhånden. Men når nu vi kigger sådan lidt her, så har vi jo også bygget på lidt her på noget af alle de her sådan byer her. Et sted, der er meget sjovt. Det bliver så kaldt på engelsk Walnut Big City her. Men også på dansk Valnød Store By her. Og det er jo faktisk lidt sjovt, fordi der er faktisk to veje, der hedder Valnødvejen. Eller gaden, eller hvad man kan kalde det for. Der er det jo også de ting, som også er meget sjovt. Og så har vi så hospitalsbyen her, så medical og alt det her. Og der kommer ambulancer og politibiler og så videre, som vi altid kender det. Men når vi er færdige med alt det her, det kan sikkert tage rigtig lang tid endnu. Så laver vi en ældre video også her på et eller andet tidspunkt. Måske går der en lidt tid, før vi er sådan set helt færdige med at lave videoer. Men der skal nok komme mange videoer, så bare roligt derude. Det skal I ikke være bange for. Et af de ting, som vi gerne lige vil vise jer her til sidst, det er jo det her sådan lille plads, der er her. Og er det ikke bare super flot? Vi synes selv, det er super flot her. Med de her sådan par heste, og så nogle bænke, og alle de her sådan, hvad vi ellers kan finde på og sige om det her. Vi synes selv, det ser rimelig godt ud. Der er faktisk mange af de steder, hvor vi har lavet parker og alt det her, som I har set i nogle af de andre videoer, som vi også har lavet. At det også er blevet lavet rigtig godt. Sådan skal det jo være. Men det med pakkerne, det kan vi vende tilbage til på et lidt andet tidspunkt. Og så viser vi jer de forskellige pakker, så man kan blive lidt inspireret på, hvordan de ting, de er blevet lavet og sådan noget her. Men vi vil gerne takke af for nu, og med det så kan vi så se lige lidt rundt her, hvordan tingene er blevet lavet efterhånden, og hvordan de forskellige byer er kommet til og sådan noget. Men jeg håber i hvert fald på, at I har fulgt med på den her 10. afsnit, og så ses vi jo på et andet tidspunkt. Vi kan ikke sige, hvornår det er, fordi måske kan det gå en uge, måske kan det gå to uger. Vi ved det faktisk ikke helt endnu. Men pas rigtig godt på hinanden derude. Og kan I have en rigtig glædelig jul. Og ja, måske også godt nytår, hvis man kan kalde det det. Selvom det er stadig lidt tidligt. Så vi ses, og så passer I rigtig godt på hinanden og sådan noget her. Hey, hey derude. Ciao. It's 57 degrees. Tonight's wartime coverage of the night is